Hey, har I hørt det? Vi har en nyhed til jer. Lyt og lær. Ozonlaget forsvinder, og det er ikke os, der vinder. Vandet stiger, og Danmark ligger lavt. Solgode piger, de slikker UVA, og temperaturen stiger. Endelig se på 100 år. For første gang i historien skal vi drikke sylterregn. For det regner, ja, og det varmer jorden mangler, ja. Amen. Vi må stå sammen for at stoppe vores spild. Det børn, der står på spil. For det regner, ja, og det varmer jorden mangler, ja. Amen. Kuffer, biler, forslag og ros. Vi tager for sygdom og isbjergens død. Soldager forsvinder som konsekvens af CO2. Virksomhederne vinder. Mekanik stiger, hvor skal vi bo? Jordsolen hjælper ikke. USA må også ned.